Jeg hedder Emil Lyk, og jeg har læst bachelorstudiet i industriel 3D-print på IBA. Jamen, jeg har læst på IBA, fordi jeg gerne vil arbejde med den nyeste teknologi og udvikling. Nu arbejder jeg ved Automation Vest. Jeg sidder jo og tegner og er med til at designe de løsninger, der kommer ud i industrien stå. Vi laver robotceller, og jeg sidder sådan set og er med i hele processen fra det første skitser på et stykke papir, til den færdige maskine står klar her i bygningen. Mit navn er Simon Bak. Jeg er salgschef her ved Automation Vest, hvor vi laver robotløsninger til den brede danske industri, lige fra små palleteringsanlæg til større montageceller. Ved Automation Vest bruger vi hyppigt 3D-print, både metalprint, plastprint, til at lave prototyper, inden vi virkelig sætter de helt store maskineri i gang. Så det er rart at kunne teste tingene en til en, inden vi virkelig sender mange penge efter en speciel produktionsform eller gribemetode, eller hvad det kan være. Det fedeste for mig ved at arbejde her ved Automation Vest, det er, at jeg lærer rigtig meget om maskiner og bygge dem. Og det er noget, jeg kan bruge i forhold til min 3D-print-uddannelse, og jeg kan være med til at præge, hvordan vi gør tingene. Her ved Automation Vest bruger vi det rigtig meget til prototyper for eksempel. Det, at jeg har fået viden om de forskellige teknologier, og hvordan vi skal designe til forskellige teknologier, jamen det gør, at jeg kan udnytte de teknologier, vi har til rådighed her i huset. Det er også en fordel i, at jeg har en idé om, at vi kan lave det her i 3D-print i stedet for, fordi det er billigere. Så der er sådan lidt forskellige måder, at det er godt for virksomheden. Men vi har valgt at egentlig søge lidt målrettet efter en, som netop havde fuld forståelse inden for 3D-print, så vi kendte alle tricksene inden. Så 3D-print er jo ikke bare lige. Det kræver en masse know-how, for at man kan få styrkerne i sit 3D-print og hvordan det nu skal opbygges. Så det at ansætte en, som egentlig havde alle kompetencerne fra dag 1, det gør jo også, at personen allerede ret hurtigt kan begynde at skabe værdi til virksomheden, kan finde en, som har lige præcis de kompetencer. Det gør bare jobansøgningen lettere for os at rekruttere den rette person.